Nu skal jeg se, om jeg kan spise det her råløg. Selvfølgelig. Det er Valdemar, der har taget bid. Men jeg tager ikke den her bid, for jeg er klam. Jeg tager den her bid. Hej, Valdemar. Jeg ved ikke, om jeg tør. Tykke. Det er faktisk godt. Nej. Nej, okay. Det brænder på tungen bagefter, det kan jeg sige. Jeg har lige spist det til mestermeyer.dk. Så hop lige ind og følg mig, hvis I også gerne vil se nogle af mine videoer derinde. Jeg har et par stykker, det ved jeg godt. Den var oppe for 2 sekunder siden. Huha. Det er nok, du bliver bare siddende. Så kan jeg mig noget. Stærke ostekugler. Det smager godt.